forskellige briller. Så begynder det. Brillerne og uden brillerne. Der er meget forskel. Så prøv det med at prøve sjovt at sige, drenge med briller. Og så lige og så svinger jeg jo til dig. Så bare det sådan, du kan godt få dårlig åndensvand på. Piger med bredt. Okay, klar. 1, 2, 3, nu. Piger med briller, de ligner Harry Potter. Piger med briller, de ligner Harry Potter. Piger med briller, de ligner Harry Potter. Drenge med briller, de ligner allimene. Ja. Så, ja. Drenge med briller, de ligner Harry Potter. Drenge med briller, de ligner Harry Potter. Drenge med briller, de ligner Harry Potter. La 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 la. Drenge med briller, de ligner Harry Potter. Drenge med briller, de ligner Harry Potter. Drenge med briller, de ligner Harry Potter. Drenge med briller ligner Alien. Sådan. Vi skal se det. Drenge med patter, de ligner hammerfroditter. Stop med det.